Aarhus Rundt. Helhedsplanen i Gellerup er også et spørgsmål om uddannelse og om arbejde. Vi har besøgt vejledningscentret, som i samarbejde med Ungdommens Uddannelsesvejledning har et ekstra tilbud til unge og forældre i Aarhus Vest. Hos vejledningscentret møder man en uddannelsesguide, som kan støtte en og som kan spørge om alt muligt. Og vi har talt med vejledningscentret for at høre blandt andet, hvordan at helhedsplanen falder sammen med uddannelse og arbejde. Helhedsplan, det drejer sig om om fysisk ændring, men der skal være også parallelt med den fysiske ændring, at man skal have beboerne med. Og så på den måde skal man også tage den sociale dimension i betragtning. Fordi helhedsplan kan ikke lykkes, hvis man ikke har beboerne med. Og så på den måde vores indsats gennem inddragelse af forældre, de unge her, så på den måde fylder de ejerskab i helhedsplanen, som er afgørende, hvis de vil lykkes helhedsplanen. Vi er tre vejledere her i centret. Vi vejleder de unge til at vælge relevant uddannelse. Vi fastholder dem i de uddannelse, de har valgt, og følger op med dem. Og hjælper de unge med at skrive CV til arbejde, og vi hjælper dem med at skrive jobansøgning til praktikplads eller fritidsjob. Og vi prøver altid at inddrage forældrene i vejledningsproces og vejleder dem omkring uddannelsessystemet her i Danmark, omkring ungdomsuddannelserne, så kan de pakke op omkring deres unge. Vores adresse er Dottesvej 23, stuen til højre. Alle unge og forældrene er velkommen til at komme og besøge os. I 2005 har vi fået integrationspris i kategori uddannelse og skole. Og det var takket være vores inddragelse af frivillige og unge rollemodeller og også forældre guides i vores indsats. Altså vores projekt er baseret på at inddrage de frivillige lokale aktører i vores vejledningsindsats. Rollemodeller, de er nogle unge, som er i gang eller er færdige med deres uddannelse, så de yder ung til ung vejledning. Forældregejs, de yder far til far vejledning eller mor til mor vejledning. De fortæller andre forældre om, hvordan deres børn har klaret sig i uddannelsessystemet. Så på den måde, de formidler deres erfaringer til andre forældre. Og har international handel og markedsføring. Der er mere imod det her. Når der er flere afsætninger, og når der er erfaringsret, indkøb, kundeforståelse og salgsbelandlæggende, mulighed, markedsføring, salgspsykologi og salgsteknik. Interesser marka er med andre har også det meget. Hvad har kun hørt, at man international transport og logistik mark? Så må det være. Tak for det. Hvordan har også mange kommunikation og formidling? Projektet er baseret på inddragelse af forældreguides. Det er nogle forældre, som hvis deres børn har klaret sig fint i uddannelsessystemet, så de formidler andre forældre om de erfaringer, hvordan de kunne lykkes for deres børn at gennemføre en ungdomsuddannelse. Og den anden fundament, som projektet er baseret på, det er rollemodeller. Det er en gruppe unge, frivillige unge, som har klaret sig fint i uddannelsessystemet, som er i gang med uddannelse, eller som har gennemført deres uddannelse. Så de fortæller om deres erfaringer til andre unge. De besøger skoler, 8., 9. og 10. klasse centre, så de fortæller om deres uddannelse og om deres erfaringer, og så de formidler dem videre til de unge. På den måde, de skaber motivation hos unge. Hvis de kan lade sig gå for Ahmed, de kunne også lykkes for mig at tage en uddannelse. Og vi er tre medarbejdere. Jeg, Ahmed el-Ahmed, og min kollega Iman Jakob, og vores kollega Abdelrahman Thilo.